Barbarina, for Martellina, for hver eneste kvinde på slottet. Stakkels Cherubino, er du blevet splittergal, siger Susanna. Og så siger Cherubino, jeg ved ikke mere, hvad jeg gør. Nu har jeg feber, nu ryster jeg af kulde, jeg taler til vandet, skyggen, bjergene og blomsterne om kærligheden. Og er der ingen at tale til, så taler jeg til mig selv om kærligheden. Det var Cherubino i første akt af Figaros bryllup. Og i anden akt vil grevinden høre Cherubinos sang. Og han synger den, og Susanna akkompagnerer. I kvinder, I kender til kærlighed. Sig mig, hvad er det for noget? Thank you.
Det var de to Cherubino-arier fra første og anden akt, der fik vores bryllup Frederica von Starte sammen. Og så har Cherubino heller ikke meget mere at gøre i resten af fireårs bryllup. Nej, kærlighed, Henrik, det er noget, som man ikke kan begribe, siger Leandre i maskerade. Og det må Sextus også være med på. Nu skal Frederica von Starte synge Sextus, hans arie fra første akt af Mozarts Titus. Vitellia er datter af den afsatte romerske kejser Vitellius, og hun vil myrde Titus, og Sextus skal gøre det for hende. Men Sextus synes, at Titus er en glimrende kejser, så han bryder sig ikke det mindste om at skulle myrde ham. Der er bare den kedelige omstændighed ved det, at han elsker Vitellia, og det vender op og ned på alting, og han siger, jeg skal være, som du vil have mig gøre, som du siger, bare se på mig, så glemmer jeg alt.
Friederike von Stade sang Sextus-arie fra første akt af Mozarts opera Titus. Og det var Niels Thomsen, der spillede den obligate klarinetstemme.